Halløj derude. Dagens afsnit bliver måske en lille smule makabert. Bare lige så du er advaret. I dag skal det nemlig handle om manden, der også er kendt under navnet Dødsenglen fra Auschwitz. Nemlig Josef Mengele. Josef Mengele var tysk nazist og læge i Waffen-SS. Og var fra 1945 til 1985 eftersøgt for forbrydelser mod menneskeheden begået under 2. verdenskrig. Under 2. verdenskrig der udvalgte han nemlig fanger, som skulle være hans forsøgsdyr, i en række grusomme forsøg i koncentrations- og udryddelseslejren Auschwitz. Men hvad var det for nogle forsøg, han foretog i lejren? Og blev han nogensinde fanget og straffet for sine handlinger? Det skal vi tage et kig på nu. Allerførst skal vi tage et kig på, hvem Mengele egentlig var. Josef Mengele var en ganske almindelig knægt fra Bayern. Han voksede som den ældste af tre brødre op i en katolsk familie, og i sine dagbøger der beskriver han sine forældre som følelseskolde. Og Mengele her, han var altid i bitter konkurrence med sine brødre om anerkendelse fra ja, netop forældrene. Tilsyneladende havde han alligevel en nogenlunde normal opvækst, og var en ganske almindelig dreng, der drømte stort. Han havde nemlig en passion. Det var videnskab. Og selvom han kun klarede sig sådan middelmådigt i skolen, så var hans ambitioner altså store. Han ville blive en person, man huskede. Han ville skrives ind i historiebøgerne for at have udrettet store ting. Og det ville han gøre som videnskabsmand. Det skulle dog senere vise sig, at Mengeles vision om at udrette store ting ved hjælp af videnskaben var ret så forvrænget. Han flyttede til München og begyndte at læse medicin på universitetet. På det tidspunkt var der uro i Tyskland, nazisterne var på fremmarch, og Mengele han valgte hurtigt side. Hos nazisterne der fyldte de her teorier om den ariske races renhed og overlegenhed rigtig meget. Og Mengele han blev hurtigt mere interesseret i at undersøge racerenhed, end i at behandle sygdomme. Med en doktorgrad i medicinsk genetik og antropologi, var han især interesseret i at finde ud af, hvordan man kunne afgøre, om nogen var enten ariske eller jødiske. Noget, som senere skulle vise sig at blive ganske destruktivt for menneskeheden. Men hans fascination af det her kom ikke som udgangspunkt af nazisternes politiske ideologier, men blot af ren interesse. Og så passede den her interesse tilfældigvis ganske godt med den her ideologi, som Mengeles nazivenner de havde. Han fik job på Institut for Arvebiologi og Racehygiejne i Frankfurt, og så meldte han sig i samme periode ind i nazistpartiet NSDAP. Hans uddannelse, baggrund og hans gode forhold til andre raceteoretikere gjorde, at han hurtigt steg i graderne, blev optaget i SS, og inden længe kunne han altså prale med titlen SS-officer. Det var fra år 1943, at tusinder af uskyldige mennesker for alvor skulle komme til at lide under Dr. Mengeles rædselsregime. I det år blev Mengele nemlig læge i KZ-lejren Auschwitz-Birkenau. Han skulle blandt andet vælge blandt de her mange nye fanger, som hele tiden ankom til lejren i de her propfyldte kreaturvogne, hvem der skulle leve og hvem der skulle dø. Det var en udvælgelse, hvor omkring 80% typisk blev sendt direkte til gaskammerne. De andre læger hadede den her opgave, og de tog morfin og drak sig fulde for overhovedet at komme igennem det, da de jo skulle være dommere over liv og død. Men det var altså med et smil på læben, og imens han muntert fløjtede klassisk musik, at Josef Mengele han meldte sig frivilligt til den her opgave. Han brugte endda sine fridage på at dukke op ved udvælgelserne, for at sørge for, at det hele gik ordentligt til. Og så også for at sørge for, at han selv fik de rigtige fanger. Mengele havde nemlig også sine helt egne, specielle ambitioner, imens han var læge i koncentrationslejren. Blandt de mange nyankomne fanger, der foretog han en nøje udvælgelse. Blandt for eksempel dem, der haltede, de pukkelrykkede og de vandskabte, som skulle være forsøgskaniner i hans ofte brutale forsøg. Formålet med de her undersøgelser, det var at finde ud af, hvordan deformiteterne opstod, og hvordan de kunne fjernes fra et samfund, hvor den ariske race, den helst skulle holdes ren og stærk. Derudover var han i særdeleshed interesseret i tvillinger. Meget i tråd med 30'ernes forskning, der mente man nemlig, at tvillingestudier, det var det optimale afsæt i forhold til at
forstå arvelige anlæg. Mengele han var derfor interesseret i at studere og eksperimentere på tvillingerne, så han kunne udvikle en metode til at fremkalde tvillingefødsler hos tyske kvinder. På den måde kunne den ariske race nemlig vokse hurtigere end andre racer. Det var netop de mange skrækkelige forsøg, han foretog på fangerne, som gjorde Mengele til en af de mest berygtede læger i historien. For eksempel så syede han et pukkelrykket barn fast til et andet barn. Han sprøjtede også farve i børns øjne i et forsøg på at gøre dem blå. Det virkede selvfølgelig ikke. De blev bare blinde, og så beordrede han ellers børnene henrettet. Flere fortæller også, at han foretog operationer i fangers maver og hjerter uden bedøvelse, og at der på en af væggene inde i hans studie hang en hel masse øjne på nåle, og at de alle sammen var farvet i forskellige farver. Det var bare nogle af de ting, han gjorde. Og flere historikere mener, at dødsenglen fra Auschwitz nåede at eksperimentere på omkring 3.000 tvillinger, imens han arbejdede i lejren. En af de overlevende tvillingebørn fra Mengeles grusomme forsøg, det er Eva Moses Kaur. Sammen med sin tvillingesøster blev hun udsat for medicinske forsøg i 6 ud af ugens 7 dage. De skulle blandt andet have bundet deres arme meget stramt for at hæmme blodtilførslen, hvorefter en lang række blodprøver så blev foretaget. Derudover fik de også begge to minimum 5 indsprøjtninger, som gjorde dem alvorligt syge. Og selvom det var forfærdeligt, så var de her to søstre nogle af de heldige i forhold til, hvad de blev udsat for. De overlevede nemlig begge to, og Eva er et af de få vidner, der er tilbage, der har mødt Mengele og overlevet hans brutale tortur på egen krop. Som vi alle sammen ved, så fik 2. verdenskrig heldigvis en ende. Men Dr. Mengele han fik altså lov til at fortsætte sine forbrydelser mod de uskyldige ofre helt frem til krigens afslutning. 10 dage inden russerne nåede frem til koncentrationslejren for at befri den, der var det dog lykkedes Mengele at flygte. Inden han forsvandt, der nåede han at ødelægge alt bevismateriale fra forsøgene, men de vigtigste prøver og dokumenter, dem tog han med sig. Sammen med andre tidligere SS-folk, der blev han dog fanget af amerikanerne og placeret i en fangelejr i Schauenstein. Men Mengele han var altså heldig, at han ikke havde fået den karakteristiske tatovering i armhulen, som øvrige SS-folk havde fået for sådan ligesom at symbolisere deres tilhørsforhold. Derfor fattede amerikanerne ikke mistanke til Mengeles status som krigsforbryder. Og med forfalskede identitetspapirer, der lykkedes det Mengele at blive løsladt af amerikanerne, uden hans rigtige identitet blev opdaget. Udover det er der ikke meget, vi ved om Mengeles liv efter 2. verdenskrig. En af de få ting, man ved, er, at han ligesom mange andre nazister flygtede til Sydamerika, da krigen sluttede. Angiveligt slog han sig ned i Buenos Aires, hvor han boede i cirka 10 år. Men da den israelske efterretningstjeneste Mossad kom på sporet af ham, så flygtede han videre til Paraguay og sidenhen til Brasilien, hvor han altså boede resten af sit liv. Ifølge nogle af hans venner, som skjulte ham i Brasilien, så døde Josef Mengele under en svømmetur i år 1979, hvor han fik et slagtilfælde og druknede. Ifølge en forsker, så nåede Josef Mengele dog at sætte sit helt eget præg på den brasilianske by Candido Godoy. Her skulle han angiveligt have behandlet en lang række kvinder i løbet af 1960'erne, hvilket skulle have resulteret i et ualmindeligt højt antal tvillingefødsler. Her føder kvinderne nemlig tvillinger i cirka hver 5. tilfælde, og det er altså meget ofte i forhold til verdensgennemsnittet, hvor tvillingefødsler sker hver 80. til 90. gang. Derudover er det særligt bemærkelsesværdigt, at de her børn de har blondt hår og blå øjne. Men hvorvidt det her med Mengeles indblanding det er sandt, det er der altså delte meninger om. Forskeren her har blandt andet ikke kunne forklare, hvordan det lykkedes Mengele at få sat gang i alle de her tvillingefødsler. Flere forskere afviser også den her teori og forklarer, at det her høje antal tvillingefødsler det er et resultat af indavl blandt især tysktalende immigranter. Som sagt så døde Dr. Mengele i år 1979, men hans historie den slutter ikke der. I år 1985 der blev hans knogler nemlig fundet lidt syd for São Paulo, og de bliver i dag brugt til at uddanne brasilianske læger. Man fandt nemlig ud af, at Mengeles knogler de kan bidrage til en forståelse af, hvordan man identificerer en død person.
Den identificering sker blandt andet ved, at de jordiske rester de bliver matchet med de informationer, man har om personen. Det har været særligt relevant i Mengeles tilfælde, hvor man først efter hans død har kunne konkludere med sikkerhed, at det var ham, der havde levet alle de år i skjul af frygt for at blive retsforfulgt. Og så kan man måske kalde det skæbnens ironi, at den her mand, der udsatte så mange uskyldige mennesker for grusomme forsøg, han nu her, efter sin død, selv konstant bliver undersøgt på lægens bord. Det var beretningen om Dr. Josef Mengele, den frygtede og grusomme nazilæge, som undslap sin fortjente straf, men som måtte leve resten af sine dage på flugt, og nu, ja, bliver brugt som undervisningsredskab for brasilianske læger. Jeg håber, du synes om dagens beretning, selvom den var en smule makaber. Hvis du kunne, så skyd endelig et like i vores retning, og selvfølgelig huk til den der abonner-knap for at følge kanalen. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!